Det är bättre att bli vän med den. Jag kanske borde ta och klappa den istället. Klapp? Det är en riktigt god idé. Så hur ska vi klappa den? Du där, kom. Nej. Just det, du. Kom. Hvad er problemet? Virker den ikke? Jo. Prøv bare at klap. Og klap. Klap. Lider den ikke? Nej. Ved du hvad, det her er et spørgsmål om tillid. Vi skal bare vise den, at vi er venner. Klap på den. Men hvorfor skal jeg klap? Ja, fordi hvis den samarbejder med os, så kan vi bestemme fremtiden. Præcis. Klap på den. Men hvad skal der ske i fremtiden? Klapper. Fremtiden, der skal jo gerne komme en stor dejlig skib, vi kan plønne og stjæle, fyldt med et eller andet rart. Klapper. Med hvad? Det kan være fyldt med... Det kan være fyldt med spejepøls. Hvorfor lige spejepøls? Det er jo bare et eksempel, mand. Klapper. Hvorfor ikke et skib fyldt med pindsvin? Pindsvin, mand! Du må også spise søn, man kan sgu da ikke fylde helt skib med pindsvin. Det kan man da. Nøjagtigt lige så godt, som man kan fylde med spejepølse. Ja, det kan man da ikke. Er du klar over, hvor svært det er at fange pindsvin? Jamen, i princippet kunne det da lige så godt være fyldt med pindsvin. Nej, det kunne det overhovedet ikke. Hvad klapper det? Jeg er blevet ikke fisket for helvede. Hør da efter, hvad skibet siger, mand, og få den klappen. Hør efter, skibet. Den bider ikke, vel? Nej.